Hej alle sammen, lige kort video. Undskyld, jeg ikke var så aktiv. Jeg har sådan lidt mistet sådan lysten til at gøre video og sådan noget. Og så har jeg bare lige hurtigt lovet, at jeg vil lægge den her video op, fordi ja, nu er det så utypen redigeret før. Og så har jeg bare lige lovet, at jeg vil sådan lige vise jer det her. Så ja. Men jeg vil bare lige vise jer, at der er blevet lavet en kanal til utypen, som jeg helt klart synes, at I skal følge, så I ligesom kan få en, sådan en livestream fra derfra og se nomineringer og sådan noget, der kommer op senere i dag. Så, men I søger bare på SSO-typen, som I normalt bare gør, hvis I vil sende det. Og så er der egentlig bare SSO-typen her. Og det er egentlig mega nemt, og det har desværre kun 38 følgere. Men vi håber selvfølgelig, at den kan få mega mange følgere. Så ja, men jeg håber bare, at I vil gå ind og følge den og være klar til SSO-typen og stemme på dem, I synes, der skal vinde. Og så ja, så ses vi bare i næste video. Hej hej!